alle sammen, og velkommen tilbage til kanalen, og velkommen tilbage til en ny video. I dag så har jeg en lidt anderledes video til jer end mine normale videoer, fordi i dag så er det altid, at vi skal snakke om kanalmedlemskab. Den her video, den er altså reklame for mig selv. Den her video kommer selvfølgelig til at handle om kanalmedlemskab på min kanal, og inden vi helt hopper i gang til alle de her kanalmedlemskaber og de forskellige fordele, I kan få, så er det altså, at vi også lige skal snakke om, hvad det er. Det korte er, at kanalmedlemskab, det er, at man for eksempel betaler 9,00 kroner hver måned, hos en creator, altså en YouTuber, og så er det, du støtter den her YouTuber, og imens du støtter den her YouTuber, så får du også nogle forskellige fordele, som YouTuberen selv har lavet, så det er i hvert fald det korte, hvad kanalmedlemskab er, og det skal også lige siges, det kan opsiges når som helst, som der også står lige her. Jeg har i hvert fald tre forskellige niveauer inde på min kanal her, og som mini-medlem på min kanal, så er det altså, at I får de her loyalitet badges ude for jeres navn, i kommentarfeltet og livechats, I får tilpasset emojis, der kan bruges i livechat, I får venskab på spil og sociale medier, I får et specielt Discord-rank og chat på min server, I kan være med til kanalmedlemshygge på min Discord-server, og der er også takkehilsener i alle mine videoer. Og så er der altså også, hvad I kan blive lavet i Sims, og den fordel kommer der, trust me, det gør den, men det er bare fordi, at den er blevet godkendt af YouTube endnu, så den kommer i hvert fald, det kan være, at den kommer, inden den her video kommer op, who knows, men det skal også lige siges, at den her, der hedder kanalmedlemskabshygge-ting for Discord, den er inspireret af Catrine. Jeg så også, hun havde det på scene, og jeg synes, det var en mega cute idé. Vi har videre til den næste, som så er mellemmedlem. Og mellemmedlem, det er altså, at du som mellemmedlem, der får du alle de, der står ind under minimedlem. Og mellemmedlem, det koster altså 29,00 kroner hver måned. Og som mellemmedlem, så får du altså mulighed for at deltage i video- og livestreams. Og så får du altså dine simmer og kreationer med i min serie. Det næste kanalmedlemskab, det er altså det større kanalmedlemskab, som også er lidt det dyre kanalmedlemskab. Det koster altså 49,00 kroner hver måned. Og som sagt, så er det, at du får både mini- og mellemmedlemskab i større medlemskab. Så du får alle de fordele, der er under mini og mellem. Det skal I lige huske på. Og de anderledes fordele, der er som større medlem, det er altså, at I kan bestemme ugens video eller videoer. Og så giver I generelt egentlig bare mere støtte til kanalen. Og det er i hvert fald de tre forskellige niveauer, jeg har som kanalmedlemskab. I hvert fald velkommen til at blive kanalmedlem, hvis I har lyst til det. I skal ikke følge jer tvunget over hovedet. Så hvis I har lyst til at blive kanalmedlem, så kan I selvfølgelig gøre det igennem linket, der kommer til at være i beskrivelsesboksen. Og det sidste, jeg lige gerne vil vise, det er, at nu er vi inde på min Discord-server. Og inde på min Discord-server, så er det altså, hvis I er blevet kanalmedlem, så er det meget vigtigt, at I hopper ind på min Discord-server, hvis I selvfølgelig har Discord. Det behøver I ikke at have, men hvis I joiner min Discord-server, så er det, at I går ned under den, der hedder, jeg er blevet kanalmedlem. Og ind under den, der er det altså, at I skal udfylde det her kære schema, som der er blevet lagt op lige her. Og så får I altså jeres rolle og de fordele, som I skal have. Så det er altså den måde, I kan blive kanalmedlemskab på min kanal. Så der er et link til både min Discord-server, og så er der også et link til, hvad hedder det, kanalmedlemskab. Så tjek beskrivelsesboksen, der er i hvert fald en masse links. Så i hvert fald, tusind tak for at se med. Jeg håber selvfølgelig, at I nåede den her lille video. Hvis du kunne lide den, så vil jeg gerne huske at give den et like, husk at abonnere på kanalen og tryk på den lille klokke lige ved siden af for at få en notifikation for hver fremtidige video, der kommer på kanalen. I er som et velkommen til at join min Discord-server eller følge mig på de sociale medier. Der er i hvert fald en masse links i beskrivelsesboksen. Og ellers, hvis I har nogle spørgsmål til kanalmedlemskab eller noget i den stil, så er I velkommen til at skrive dem ned i kommentarfeltet. Og så ses vi altså bare i min næste video.